Hvor skal du hen til? Toilettet. Er det ikke bare, at vi sætter det ind, hvor vi skal sige noget, ikke? Vi gør det, og så bare til sidst, vi skal lave visninger på det, hvor vi skal Du kræfter med lang tid, mand. Ja, jeg har tænkt til sin tid. Nej, Romario. Undskyld. Nej, hvor er min mobil henne? Har du set en mobiltyv? Nej, jeg har ikke set din mobil. Jo. Det var lige her før. Det er knappen har taget den. Knappen? lige Vi er mod til knappen. Hey, knapmand. Har du set min mobil? Jo, har du set min mobilknap, mand? Min mobil. Har du ikke? Mener du det? Ja. Elendigt. Drej, har du set min mobil? Har du set min mobil? Nej. Elendigt. Ja, vi skal med over. Lad os komme. Jay, nu. Det er Romario. Har du set min mobil? Nej, det har jeg ikke. Jeg tror altså, det er Knapmand, der tog den. Fordi Knapmand? jeg så dem til alle. Det er en lille dreng. For helvede. Uha. Nej. Er du dum en gødt, mand? Hey Oscar. Ja. Har du set min mobil? Nej, jeg tror, knappen man har taget den. Knappen? Knap. Knaps har simpelthen taget den igen. Nej. For helvede. Over til knappen, mand. Over knap, mand. Ingen knap, mand. Hey Oliver, har du set knappen, mand? Han er snart ude i køkkenet. Super, tak for hjælpen. Jeg har undervisning, hvor knap, mand. Ingen steder, se. Ingen knap, mand. Ingen knap, mand. Hvor er han? Ingen steder at se. Og Ulle. Knap, mand. Knap, mand, har du set min mobil? Mener du det? Nej, vi får også sige, at du har taget den nemlig. Men har du den ikke? Har du den? Ej, elendig knap, mand. Du er elendig. Nej. Mener du helt seriøst, har du ikke min mobil? Har en mobil? Nå, må vi prøve et andet sted. Bare fordi der er flere, der siger, at det er dig, der har den nemlig, men... Nå, vi prøver et andet sted. Knapmand benægter. Det er ikke, hvad vi skal gøre. Hvad gør vi? Mobil? Nej, ingen mobil. Det er længst. For helvede bak. Helt fin mobil. Du er altså ikke fundet det endnu. Elendigt. Romario. Ryg til de. Ja. En sko. Nej! Mobilen! Jeg fandt den! Ja! Vanvittigt! Ja! Din røv. Ind og skrive beskeder. Yo, JJ. Au! Okay. Ja, man. Okay, pige, din røv er stram, pige. Jo, jeg mener, vi skulle være sammen, pige. Inde på klubben, jo, den røv, den er så farlig. Hele huset svinger lige så snart du er uartig. Jo, pige, jeg vil lære dig at kende. Du er ikke som andre piger, der har en freaky, jo, jeg vil have den, ey. Freaky, jo, jeg må få den. Jo, pige, jeg vil lære dig at kende. Du er ikke som andre piger, der har en freaky, jo, jeg vil have den, ey. Freaky, jo, jeg må få den. Okay, pige, din røv er stram, pige. Jo, jeg mener, vi skulle være sammen, pige. Inde på klubben, jo, den røv, den er så far. Munk, ved du, hvor drejer er? Jeg ved ikke, hvor drejer er. Helt seriøst, ved du ikke, hvor drejer er? Jo, han er over i 13. Fedt. Mener du det?
Masser af film. Man kan måske gøre den sådan Det er lidt god dreng. hurtigt. Hey, drejer. Der var du. Skal du ikke hjælpe dig? Det kommer op. Det kan godt elefant, drejer. Du skal ikke filme mig. Jeg er så glad for at se dig, Mads. Jeg er glad for at se dig. Mange tak. What in the butt? I said what in the butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? In my butt? Let's do it in the butt. Okay.